Fear-avoidance-modellen er en anerkendt model til at forklare, hvorfor, og det er kun en lille ting i forhold til længerevarende smerter, hvorfor de kan blive ved med at være der, og hvorfor de er vedholdende. Den her, forklaring og den her måde, som jeg har sat det op på, er, at vi kan se, at der er en person herovre, som, lad os sige, hun beskader sin ryg, får ondt i ryggen, så efter et stykke tid, så bliver smerterne ved med at være der, og der kan komme katastrofetanker om, bliver den her ryg nogensinde god igen, og kan jeg bruge den, og så kommer der nogle negative overbevisninger, ens krop er skrøbelig, og der kommer også følelser om det, og man siger sådan, at jeg kommer aldrig tilbage til nogle af de her ting. Det vil også sige, at undgåelsen, den er sket, og vi lader være med at gøre det. Det vil også sige, så begynder kroppen at dekonditionere sig, altså vi kan løfte mindre ved ryggen, vi kan sidde, vi kan stå, vi kan ligge, det er bare eksempler, det er jo ikke ensbetydende med, at det sker for alle. Men nogle af de her ting her, de vil være, og mange af de her ting med, at man kan løfte mindre, og man kan stå mindre og ligge, det er meget kendetegnende for mange af de patienter, som jeg har. Og det vil også sige, at for at komme ens smerter til livs, så bliver vi nødt til at begynde at aktivere de her områder igen. Men det er jo ikke ensbetydende, at man skal begynde at løfte tungt. Det kan lige så godt være, at man skal begynde at bare lave noget stille og rolig bevægelse flere gange. Det kan også være flere gange om dagen. Det kan også være, man skal gå en tur. Det kan også være, at man skal begynde at bøje sig stille og roligt forover. Det kan også være, at man bare skal begynde at lave lidt yoga, fordi det giver mening for en. Men vi skal altså begynde at belaste de her strukturer mere og mere. Og der er forskellige parametre. Der er, hvor meget gør vi det, og hvor tungt eller hurtigt gør vi det, og hvor ofte gør vi det. Det vil være nogle af de parametre, som vi kan rykke på. Og så vil det også være mulige andre ting, som hvor langt kommer vi ud i bevægebanen, altså hvor langt kommer vi ud i, når vi skal løfte, kommer vi helt ned til gulvet, roterer vi hele vejen rundt, drejer vi hele vejen ud. Altså der er flere forskellige parametre, som vi kan rykke på, men det alt overskyggende er, at vi ikke bruger undgåelse som en strategi, fordi så mister vi muligheden for at gøre de her ting i fremtiden.